Ej, kan du ikke lige låse døren? Det kan man ikke. Det ville være et mareridt at blive 30, men det er det stik modsatte. Tillykke. Tak. Vent lige. Vent. Hvad? Vent. Hvad er det? Det er bare Bruno. Hvem er Bruno? Det er min træbjørn. Jeg lavede ham, da jeg var spejder. Vi har ikke været fra hinanden lige siden. Der må bare ikke ske ham noget. Det er sådan set det. Hvor er du sød. Det er du eddermame også. Liv. Liv, vi vil have børn med dig. Gæld, hus, have, hele lortet. Jeg ved godt, vi kun har kendt hinanden i en uge, men jeg tror ikke, det kan være anderledes. Hvad siger du til det? Jeg siger ja. Mener du det? Ja. Hvordan tror du, det vil være at være sådan en familie sammen? Jeg tror, man bliver usårlig. Tror du? Ja. Skal vi så ikke være usårlige sammen? Liv? Du har pisset. Så selv båden, for fanden. Det er ej, du har simpelthen pisset i sengen, Frederik. Bo lige op. For helvede. Ej, altså. Nej, jeg er sgu da helt tør. Jamen, der er da fuldstændig vådt her. Men så må det være Otto. Han sover sgu da ikke herinde. Men han ligger sgu da lige her. Jeg tog ham ind i går. Ej, hvorfor tager du ham ind igen? Ja, fordi han ville selv, ikke? Træt af det her natteroderi, altså. Vask min laner hele tiden for hulen der også. Jeg elsker også dig. Ja, jeg troede, vi havde en klar aftale om, den her seng var børnefri. Godmorgen, mor. Nå, kom skat, kom op til mor. Åh, du er helt våd. Åh, det er synd. Ej, altså, mor, jeg er helt våd. Ja. Ja, nu får jeg da virkelig lyst til det. Skal vi ikke tage en hurtig tog ud på badeværelset, hva'? Ja, du vasker lige det der, ikke? Kom skat, nu skal du have en lille brus. Det er ikke slemt, vel? Jeg vil ikke, mor! Nej, men det skal du. Jeg gider heller gå på arbejde, sådan er det bare, ellers så dør vi jo af sult. Det har vi heller ikke lyst til. Prøv at tænke på den nye nedgang i Afrika, der aldrig får bad eller rent land at drikke. Vil du måske hellere være ham? Ja! Nej, du vil ikke. Og du skal have det bad, for du lugter af tis. Gider du lige lade os med en sten? Godmorgen, smukke. Ej, hvad det? Har du pisset i sengen? Hvorfor siger alle pisse i den her familie, hva'? Hvad mener det gode gamle ord væde? Er det så dig, der har vædet sengen? Nej, det er Otto. Otto? Hvorfor fik jeg os ham? Han er jo ikke andet end problemer hele tiden. Det varmer mig virkelig om hjertet at høre dig omtale din lillebror på den der måde. No, whatever. Gider du at læse den? Må jeg godt lige stoppe først, hva'? Så kommer jeg for sent. I er altid så fucking langsomme. Prøv at høre. Nummer 1, du skal ikke sige fucking til mig. Og nummer 2. Jeg prøver faktisk at leve i et tempo, som man gjorde for 30 år siden, og folk ikke døde af stress i deres eget hjem. Så læs dog den sti, så hun kan komme ud af røret. Ja.
Okay, godt. Kærlighed. Det er det, den handler om. Kærlighed er en aftale mellem to mennesker, der ikke forstår hinanden, om at genere den anden mindst muligt. Så man følger en pistol og en kugle med til den her stil? Ej, gider du ikke lige tage det alvorligt? Jeg tror simpelthen, jeg skal have en syvdobbelt espresso, før jeg taler med nogen som helst i det her hus. Mor, han gider ikke læse min stil. Far, jeg vil gerne have noget komplet. Far ikke er god til den slags. Mm. Han er en mand. Han interesserer sig dybest set kun for sig selv. Han er bare altid så negativ. Konstant. Så gør han ligesom mig. Lad være med at forvente dig noget af ham. Så undgår du også de værste konflikter. Soloer for tidlig sædeafgang. Man kan mærke, når den kommer, men der er intet, man kan stille. Er du i live? Det er det bedste, hvis vi går. Vi møder nye mennesker hele tiden. Det var ikke så god, den sættelpåk, vi lavede i dag, hva'? For fanden, jeg havde da lige glemt alt om den. Skal vi ikke tage ud og rejse sammen? Hvad? Rejse? Hæ? Hvorhen? Hvor skal vi hen så? Det ved jeg ikke. Er det for kompliceret? Ja, det bliver sgu lidt kompliceret. Det er det godt. Vi finder ud af det. Ja, det gør vi. Hvad er det? Det er Bruno. Det er min træbjørn. Bruno? Skam ud til spejder. Vi har simpelthen ikke været fra hinanden lige siden. Der må bare ikke ske om noget. Ej, undskyld. Hey, jeg mente ikke. Nej. Nå, jo, tilgiv mig. Ja. Nej, tilgiv mig. Please. Ej, shit. Nu drøber jeg. Okay. Ej. Frederik? Ja. Jeg er vild med dig. Jeg er også vild med dig. Jeg tager lige bad. Ja. Der er håndklæde på den der. Lille med den blå der.